soldier også. Jeg kan stikke ham. Stik. Jeg har phantom på min soldier også. Godt. Så deploy, og hvad så deployer jeg på jer, eller hvad? Ja. Hvad så, okay. jeg skyder ikke nogen godt fra. Nej. Hvad gør vi så? Okay, skal vi gå? Ja. Bare gå ind i et hjørne. Godt, jeg har sgu da på 103. Ja, det er en phantom bow only. Nej, så kører vi ned. Mmm. Der er dejlige lyde. Wow. Ham der, han døde. Okay. Jeg tror kun, man må være fire hønne eller sådan noget. Ej, nu slukker lyset. Nej, det kommer tilbage. Vi skal nok komme ned. Okay, hvis vi dør nu, så er det fucked. Jeg tror ikke, man kan crouche eller noget. Den er nok... Ja, jeg kan ikke huske det. Ah, der er grønt. Ja, man kan ikke crouche. Okay, jeg taster koden ind. 2 9 0 4 2 9 3 9 7 6 4 8 9 7 0 Vind. Buen er hen. Hvad gør vi så? Så samler man den bare op. Og så samler man nogle nok-noller. Ja, men der er noget, man skal samle op her om et sted. Ja, herop. Oh. Der er der nogle papirer, man skal samle op for complete lead assignment. Sådan der. Hvad fanden kommer der op? Og så kommer det bare lyden, som om man har gennemført battlefield. A rate of orders received. Er der flere? Der er mere? Hvad mener? Nej, det er det for, at man kan lukke stedet igen. Ej, hvad er der her? Hvad så? Kan vi fucking fedt. Ja. Han? Han. Fedt, vi har en bue. Nice. Og prøv. Den der elevator musik, jeg synes til at sige butik. Det er en bue only bag den der, eller hvad? Ja. Du tror, at mit navn ikke beskriver, at jeg er dansk. Ja, det er så rigtigt. Yeah.